en ballade om lungen og vinden. Til lungen talede bjergets vind, forled mig ikke, lad dig formane. Hold op med at ånde og suge mig ind, med at drage mig bort fra min vante bane, røve min duft og min frihed rane. Lad af fra mig. Vær som de andre, jeg flyver over, de stille sten og de vilde våger. Lær dog af skoven dens fromme vane, at fyldes af mig og hilse mig glad med brusende velkomst fra gren og blad. Men lad mig holde den kurs, jeg lover, min vante vej. Men lungen svarede bjergets vind, skal jeg ikke nemme, hvad du mig lærer? Kan jeg vel andet end ånde dig ind, imens din friskhed min atro nærer, så længe du giver, hvad jeg begærer og trænger til? Bliv du som mosens giftige anger, som sjagtens ånde så svovlsvanger, der skulle vel mine porer og blære trække sig sammen og lukke sig tæt, sky for det svageste åndedræt, og frit du drager, som helst du forlanger, dit hen du vil. Til mig har min elskede sagt med gråd, hold op at elske, sky at begære, bliv som en ven, lad et pligtbud lære min fod dens vej. Elskede, fromt har du talt, men inden du råder, er der så vist et råd. Lyt efter svaret fra lungen til vinden, fra mig til dig.